Hej hej, og velkommen tilbage efter frokost. Håber I kan høre mig alle sammen. Hej hej. Håber I både kan høre og se mig. Hej Maria, hej Jasmin, hej Ellie. Dejligt at se jer alle sammen igen. Hej Britta. Jeg kan se, at I lige så stille kommer på. Dejligt at se, at I ikke er faldet helt fra efter frokost her. Håber, I har fået lidt at spise, lidt at drikke. Og er klar til næste live, hvor vi skal lave et akvarium. Men inden vi går i gang. Hej Lotte. Men inden vi lige går i gang, så har jeg lige noget, jeg gerne vil dele med jer. Fordi efter vi viste de her store tal fra Crealis, så er I jo gået fuldstændig amok med at spørge, hvor man kan få dem henne. Og det kan man altså her på Koldrup Krea. Og jeg har altså lavet en bundle-tilbud til jer, hvor I får alle de store tal her. Og de er altså de her 13 cm. De koster normalt 60 kroner per pakke. Men fordi I nu er så søde og er med på den her live her, så synes Maria og jeg, I skulle lige forkæles lidt. Så hvis I køber sådan et bundle, og det ligger altså inde på webshoppen lige nu, så der kan I gå ind og bestille. Men hvis I køber sådan et bundle her lige her nu, så sparer I 50 kroner ved at købe dem alle sammen. Og det er altså en forudbestilling, fordi jeg skal jo lige have dem hjem fra Holland først. Men de er på vej, de kommer. Jeg bestiller dem i morgen. Så det er en forudbestilling. Men der kan I altså gå ind, og så kan I jo spare rigtig mange penge. Eller i hvert fald 50 kroner ved at købe sådan et bundle her i dag med tallene. Og så skal I jo ikke snydes for alfabetet. Fordi det er der jo også, og det er jo også 13 cm høje. Og der er jo både den yderste og et titelag, og så selve alfabetet her. Og der er altså 26 pakker med alle bogstaver, inklusiv W. Og som jeg også lige nævnte her sidste gang, der er altså også Æ og Ø med. Så det er hele alfabetet, I får med her. Og igen, det er 60 kroner for et bogstav. Så normalprisen er 1560 kroner. Lige i dag, hvis I går ind og bestiller sådan et bundle her, så kan I altså få det for 310 kroner. Og så er der også gratis fragt. Så 1250 kroner, og så får I alt det her med også. Og til den opmærksomme lytter og seer, så kan man jo lige regne ud, at der er jo 15% på webshoppen også. Jeg siger det bare. Det er noget, Maria og jeg, vi kommer til at lege rigtig, rigtig meget med. Men så har man hele alfabetet, og igen, det er 13 cm. Yes. Jeg er jo på tid i dag, fordi Maria, hun skal jo til bagefter mig, og jeg ved, hun sidder og hopper for at komme til tiden, så jeg må hellere gå i gang. Og vi skal jo lave et akvariumkort, og for jer, som har været med et par gange, så ved I jo, at jeg er fuldstændig vild med det her kaffekort, jeg fik lavet. Ja, det er rigtig mange penge, Louise, men du får også rigtig, rigtig meget for dem. Og ja, det er altså 1200 for alle bogstaver. Ja, det er det. Og de må gerne lægges i din pakke, Jasmin. Det kan du tro, det gør jeg. Men jer, der kender mig efterhånden og har været med nogle gange, I ved, at jeg er stor tilhænger af det her kaffekort. Og jeg kunne jo godt tænke mig at lave det til et akvariumkort. Så det er det, vi skal lave her i dag med det her kort som kortbase.
Og så skal vi jo selvfølgelig have noget hav ind, og vi skal have nogle havfigurer og så videre ind, jo, fordi nu er det jo havtema, vi laver i dag. Og jeg har tænkt mig, at vi skal bruge ankeret her, der skal ligge på bunden. Så skal vi have nogle krabber, og vi skal have en hummer ind. For mig er en hummer ikke rød, før den bliver kogt. Og hvis den er kogt, så skal den ikke være nede i et akvarium. Så den bliver altså blå, bare lige så I ved det. Men I kan jo lave den farve, I har lyst til. Men krabbe og hummer skal vi i hvert fald have med. Så har jeg også tænkt mig at bruge det her, fordi der skal selvfølgelig være noget træværk. Og der skal være noget grønt, som de her kære dyr, der ligger hernede i det her akvarium, de har. Og så har der sådan et lille fyrtårn her, som jeg tænker, det skal det da også være nede i akvariet, og så skal der komme bobler op. Der er sådan noget ilt, der nogle gange er nede i sådan et akvarium der. Så det er det, jeg tænker, der skal være i akvariet her i dag. Men vi skal jo starte med at lave vores grundbase. Og hvad skriver Lotte? Ja, altså 1250 for alle bogstaver, det er rigtigt. Nej, du har skrevet 1250 for alle bogstaver, ja. Og så får, hvis I bestiller i dag, minus 15% på den også. Ja. Nå, vi skal i gang, fordi tiden den løber, og jeg kan snakke meget. Det har jeg jo regnet ud. Vi skal i gang med at lave grundbasen til den her. Så den lægger jeg lige til side, og så finder jeg lige vores pakke her. Vores bejlenepapir, der handler om havet, eller Shibuhoi, som hun kalder det. Og jeg tænker, vi skal have fat i noget, der skal være bagbeklædning. Nu flytter jeg lige den her. Til vores akvarium. Jeg ved ikke, om det her det bliver for uroligt med de her bølger her. Den her kunne være god, men den har jeg jo lige brugt. Så jeg kigger lige. Så har vi boblerne her. Det kunne godt være en mulighed, men den har jeg også lige brugt. Så er der skibene her. Det kunne også være meget sjovt. Så har vi nogle lidt større skibe. Men vi har jo også den her. Venner, det er den vi bruger. Fordi så har vi pletterne her. Og så har vi de her roer. Men den her, den tænker jeg simpelthen, den er der lige oplagt. Der er der allerede lidt fisk og sådan lidt. Så den tænker jeg, den bygger vi videre på. Altså vi kunne jo også... jeg tror den bliver altså... Nej, jeg tror den bliver for forvirrende for øjet. Den der, det er for lille mønster. Og den her, den har jeg en plan med til min næste live. Så ja, vi går med den der. Og hvad skriver Louise? Har lige bestilt Made with Love-tallene hos en af dine kollegaer. Jeg glæder mig til, det kommer. Ja, det er fint. Og hvad skriver Jasmin? Du kun skriver til mig her i aften. Det er også fint. Har I maritim tema hele dagen? Skriver Louise. Ja, det har vi. Det er hav. Det er det, vi har i hvert fald reklameret med, at vi går live her i dag. Og at temaet, det er hav. Og det er lige fra 9 til 21, vi leger med hav. Yes. Jeg tænker, at den her, den kunne være rigtig fin at bruge som bagbeklædning. Og så er det jo lige igen, hvor er det lige, vi skal skære. Og for at vi ligesom får bagbeklædning her, så tænker jeg, at den skal være blå. Og så kan vi bruge det her som vores mønster indeni. Så jeg skal også lige finde noget blå karton. Og det tror jeg også, det skal være mørkeblå linned karton. Og så skal jeg jo bare beslutte mig, om det skal være det her stykke hernede, jeg skal bruge, eller det skal være det her stykke heroppe, jeg skal bruge. Jeg finder lige det mørkeblå også, fordi så er vi nemlig fuldstændig klar. Og det ligger lige selvfølgelig her i den der bunke her, jeg lige skal finde, fordi jeg har jo fundet frem til meget af dagen. Det kunne være den der, nej, den passer ikke så godt. Det kunne den ikke så. Vi tager den mørkeblå, som vi kender. Den kom der, fordi jeg har jo også den toneren lyse. Det kunne man jo også godt bruge, kunne man ikke? Nej, vi tager den mørkeblå. Ja, det er det, vi lige gør. Så. Og Louise, du har lige været ude på at have godt, så har du jo i træning til det.
jeg starter lige med at tage sådan et stykke her, og så skal vi have fat i vores papirskærer. Så den tager jeg lige frem her. Og vi skal jo have skåret vores bagstykke, og det er 14 cm gange 10,8. Så jeg ser lige, om jeg ikke kan få 14 cm her. Sådan her. 14 cm, der var jeg heldig her. Så jeg kører den lige hen på 14. Sådan der. Så kører vi lige den her. Sådan der. Og så vender vi den om, og så tager vi 10,8. Det var her. Og så skærer vi. Sådan. Og så kører jeg den lige ned på 2,5 herover i den her side. Kan I se det? Og hvad skriver Bettina, du fik den lille lur og frokost? Ja, det lyder da også som en rigtig god idé. Og hvad skriver Lotte? Jeg tak til hele alfabetet. Det kan du tro, Lotte. Det klarer jeg. Jeg sætter lige den her på, og så skårer jeg lige ved 2,5. Sådan der. Jeg drejer den lige en omgang, og så skårer jeg igen ved 2,5. Sådan der. Så har jeg altså min grundbase, der passer hertil. Så skal vi have til top og bund. Så der skærer vi igen. Og jeg har den her. Det her samme stykke. Og vi skal jo have 2 gange 18. Plus at vi skal jo også have til at bukke rundt her på kanten, som I kan se her. Der er der lige kommet sådan en lille buk her. Ja. Så jeg har min 14 cm, og så kører jeg den ud på 2,5. Og jeg bruger altså 2,5 her, fordi så har jeg bedre fat i den her side her. Så jeg finder lige 2,5. Der. Skærer. Det var til den øverste. Og så laver jeg lige en mere til den nederste. Sådan der. Bum. Så skal jeg have noget skåre de her 2 stykker, så de passer til den her. Og den første, den hedder 1,4. Så den lægger jeg der. Så skårer jeg. Og den næste, den hedder så 3,9. Og den kan så ikke lige være der, så jeg er lige nødt til at vende den om her. Og sige 3,9. Det var her. Og skårer igen. Sådan der. Så mangler jeg den her ende. Igen 1,4. Det var her. Skårer. Drejer. Finder 3,9. Det var der. Og skårer. Så får jeg altså sådan et stykke frem her. Der er buk hertil. Der er buk hertil. Og her. Og her. Så har I næsten formen her. Så det skal vi lige gøre med den her også. Så lægger jeg dem lige hende her. Og jeg kan se, Lotte hun spørger, om disse bliver live igen. Ja, det gør de. De kommer op på vores YouTube-kanal. Jeg kan ikke love, at det bliver i dag. Men de kommer op. Bare roligt. 1,4 skårer jeg lige her. Og så tager jeg den her på 3,9. Det var her. Så siger vi 1,4 hernede i den side. Skårer. Og så drejer vi den lige, og så siger vi 3,9. Det var her. Jeg holder godt fast og skårer. Sådan der. Se. Bukke, bukke, bukke og bukke. Så har vi formen her igen. Jeg er altså vild med det der kort der. Og her, der har vi jo også vores buk. Der bukker lige så stille her. Sådan der. Og vi har vores buk her.
Sådan der. Så ved jeg ikke, om I lige kan fornemme, at de skal sættes på her. Og sættes på her. Og så har vi formen igen til vores akvarium. Ja. Det var det yderste lag. Så skal vi selvfølgelig have fundet noget her. Og der havde vi jo det her fine stykke. Og ja, det skærer næsten i hjertet, når man skal lave det. Så jeg tænker, at jeg skal lige finde ud af, hvor det skal være henne. Det kunne jo godt være her, og så kunne man godt have noget i siderne her med det her på. Så får vi godt nok lige den der lille fisk med, men jeg tænker, at det gør ikke noget, at der lige er lidt baggrundsfisk her. Det kunne også være hernede, faktisk, at man kunne tage et stykke. Jeg ved i hvert fald, at jeg skal bruge 13,6, så det starter jeg i hvert fald lige med at skære. Så 13,6, den er her, og så skærer jeg. Og så vælger jeg at bruge det her stykke, og det her stykke, det lægger jeg væk. Det kan man altid bruge til en anden gang. Hej Sani. Og så skal jeg jo lige gøre op med mig selv, hvor jeg vil have det her stykke henne. Om jeg vil have den gule fisk lige midt i, sammen med min krabbe. Det kunne det også være. Det kan også være, at jeg skal have det her stykke henne med skildpadden. Sammen med min krabbe. Det kunne man jo godt, bare for at lave nogle andre havdyr. Skulle vi ikke gøre det? Så jeg skærer lige. Den her, den var 13,6. Så jeg vender den lige om, fordi det er jo den her side, jeg gerne vil bruge. Og der skal jeg simpelthen have et stykke på 5,4. Så jeg finder lige 5,4. Det er her. Og så skærer jeg. Og det stykke her. Og sætter det her. Det passer perfekt. Da-da. Vi skærer lige til siderne også. Jeg siger Solbrit. Ja, du er også vild med det kort der, og det er jo ikke så svært at lave. Nej, det er det ikke. Når man først lige får skåret alle stykkerne, så er det faktisk ikke så svært. Jeg skal lige have skåret de 2 stykker her. Og dem skal jeg have på 2,1. Og nu ved jeg vil jo gerne have det her stykke her, som passer til det her, fordi jeg har jo lige starten af muslingen her. Så derfor så vender jeg det lige om her, og siger 2,1. Og det er simpelthen bare fordi mønstret, jeg gerne vil have det med. Så der var 2,1 der. Og så på den anden side, det gør ikke så meget, hvad det er. Så jeg fortsætter bare her og siger 2,1. Sådan der. Så har jeg mine sider her til bagstykket. Sådan her. Yes. Så skal jeg jo også have lidt til de her stykker heroppe, til min tittekant. Så, og det det behøver jo ikke at være det her papir. Det kan jo være hvilken som helst farve det egentlig er. Fordi nu er vi jo ude i selve akvariekanten, hvis man kan sige det sådan her. Og den kan jo egentlig godt bare være ens farve. Den behøver jo egentlig ikke at have en farve. Men jeg tænker, nu er vi jo i et korthold, så skal vi ikke lige lave en lille hvid tittekant heroppe på, og så sætte den blå på igen. Så er det lidt kortagtigt også, det her akvariekort. Så inden jeg lige begynder at skære dem, så klister jeg altså lige dem her på, bare for at være sikker på, at de ikke flytter sig, fordi jeg kender jo mig selv ret godt efterhånden, så jeg ved, at jeg kan sagtens få det her smidt væk, uden at, og så sidder jeg der og mangler noget der til sidst. Og det er så træls, fordi når man nu lige har skåret det, så det passer. Jeg tager min almindelige tape og sætter nogle stykker på her, og det er bare den almindelige flade. Og den får altså lige et stykke her i hver side. Og hvad skriver Bettina? Du har ikke fået det prøvet nu? Nej, men det skal du prøve, fordi det er så hyggeligt at lave. Og det kan skæres, uden at man har en dice.
Så sætter jeg den på her. Og ellers så må du jo se videoen igen på YouTube, når den kommer der, eller på Facebook. Der ligger den jo i 30 dage, inden den bliver slettet derindefra. Så der kan du jo også se den. Og det er jo det geniale ved at se den enten der eller på YouTube. Man kan stoppe, man kan spole frem, man kan spole tilbage. Og hen over al min snak, så man ikke behøver at få det med en gang til. Og så er man klar til at lave det her fine, nu kalder jeg det akvariekort, fordi det er det jo i dag, fordi vi har jo et havtema. Ja. Sådan der. Så tager vi lige tapen af her. Så. Den der. Og nu skal jeg lige se her, fik jeg den vendt, den skulle vende sådan her. Ja, så den skal vende sådan her. Nu skulle jeg da lige være sikker. Det kunne da lige passe, at jeg fik det vendt forkert. Sådan der. Og så kan vi lige så godt tage det store stykke. Så har vi også det på plads. Sådan der. Og den skal så sidde her i midten. Sådan her. Og så sætter jeg lige den her på også. Og den skal sidde her. Sådan der. Så. Og så sætter vi lige den her på. Se, ej, hvor er det fint. Og så med skildpadden i midten. Jeg tror, jeg har et eller andet med skildpadden. Jeg synes, de er så flotte. Og så sagt den her. Og den her. Men det bliver da et flot akvarium. Vi skal lige have lavet, som sagt, nogle tittekanter, eller første lag på dem her. Og jeg tænker, at vi skal prøve med noget af det blå, vi har fra vores pakke fra Bejlene. Fordi det kan vi godt bruge deroppe foran. Og som sagt, den her, den har jeg planer med til senere, så den gemmer jeg lige lidt. Vi kunne jo faktisk tage den blå her, var. Eller, den her. Den her, den vil være fin. Den tager vi. Ja, den blev jeg lige forelsket i det der. Og hvad skriver Bettina? Det ville være dejligt, hvis I lavede et album eller noget, hvor I lagde de forskellige kortmodeller op med mål, så de var der nemmere. Og så skal jeg lige se, hvad du skriver her til sidst, at få fingre i. Eller at finde, undskyld. Bare et ønske. Ja, jamen det kan vi da lige overveje. Jeg tænker, at vi skal have det her papir på som kant. Så jeg tager lige min papirskære. Sådan der. Og så skal vi have skåret 2,5, fordi den her den er 2,5. Og vi skal jo trække de der 0,4 fra. Så jeg skærer simpelthen 2,1 her. Det er vi nede i de små størrelser her. Det må være her. Sådan der. Og så skærer jeg. Bum. Og der burde jo være nok i den her strimmel til begge. Ja, det er fint. Sådan der. Så lægger jeg lige det væk. Og den her stykke skal jo ikke have noget, for den bliver bøjet om. Så det er de 2 firkanter her, og så den her i midten. Så 2,1, og den her i midten, den er 5,4. Så vi starter lige med, for at det bliver rigtigt, at tage den her ud. Så det er 2,1. Det er her, altså det er virkelig små stykker. Nu håber jeg, at den holder der. 2,1, og så skal vi have 5,4. Det er heldigvis et lidt længere stykke. Det var der. Det går dertil, og så skal vi have 2,1 igen. Sådan der. Den kommer der. Sådan der. Og vi kører videre, fordi vi skal jo også have til den anden kant, så vi tager lige 2,1 igen. Sådan der. Og hvad skriver Rikke der? Altså det sødeste lille pakke TikTok, der kommer med ordren ud, du sender. Ja,
Dem er jeg altså også helt vild med. Jeg har dem faktisk liggende her. Jeg synes, de er så søde, og så fylder de ikke ret meget. Så ja, de kommer med ud hver ordre. Det er bare sådan en sød lille hilsen, jeg lægger ekstra i til jer alle sammen. Fordi I er så søde at bestille her. Og jeg har lige den der, det var dertil. Og så mangler jeg lige den sidste på 2,1 her. Den kommer der. Sådan der. Sådan der. Så lægger jeg lige den her væk. Vi er ikke færdige endnu, men jeg vil lige have sat dem her på, inden at de forsvinder for mig. Og den skal jo sættes på sådan der. Så, og fordi de der to der, de er så små, så tager jeg altså lige og limer dem på. Og det er jo det kraftige karton. Så jeg tænker, det kan godt holde. Lidt lim her. Så jeg limer dem lige på. De får bare lige lidt her. Og så kommer den på her. Sådan der. Så holder den lige nede. Sådan der. Så tager vi lige den næste. Og den skal sidde der. Så den får altså også lige bare lige en lille smule. Ikke ret meget. Den kommer på her. Jeg skal lige rykke lidt. Sådan der. Jeg holder den lige nede her. Sådan der. Og den der, den skal jo så sidde der. Og det dernede. Det var sådan der. Det var godt, jeg lige fik set det. Inden jeg fik sat den på. Sådan der. Men der er jo ikke noget tørt. Vi tager lige den anden her. Den skal lige køre for mig. Og den skal sidde sådan der. Så får den lige lidt lim her. Så den sidder der. Og så skal den sidde her. Sådan der. Og den her. Hvordan sådan skal den, har jeg fået den klippet ud. Har jeg vendt det forkert? Det kan da godt være, at jeg har vendt det forkert. Nå, den kommer på her i hvert fald. Sådan her. Så. Men prøv lige at se her. Prøv lige at se her. Hvor sødt er det ikke lige. Ja. Det er da mega cute. Undskyld, men det er det da. Vi skal lige have fundet vores acetat, fordi det var det, vi skal have her i midten. Så jeg finder lige acetaten frem. Den har jeg her. Og til den, der skal vi bruge et stykke, der er 14 cm højt og 5,3 den anden vej. Så jeg skal lige have fat i min papirskærer her. Og jeg måler lige her 14 cm. Så der skal altså lige lidt af. Så jeg tager lige og skærer lidt af her. Måler lige 14 cm. Og skærer det af. Sådan der. Så er der bare sådan et lille stykke her. Det smider altså ud. Det tror jeg ikke, jeg kan bruge til noget. Og så skal den jo være 5,3 på den anden led. Så jeg vender den lige en enkelt gang. Og siger 5,3. Det er lige her. Sådan. Så fik jeg lige et stykke her. Og det er det, jeg skal bruge. Sådan der. Jeg skal høre, hvor mange af jer skal med til Billundskrab
nu her til september. Er der nogen af jer, der har meldt jer til? Det kunne jeg da godt tænke mig lige at høre, fordi jeg er også meldt til som siddende skrapper. Eller siddende, der skal lave noget. Så nu skal vi bare have sat det her på, herpå og herpå. Men inden vi gør det, så kunne jeg jo godt tænke mig, fordi de her, de bliver limet på her. Og det synes jeg ikke, det ser pænt ud, man kan se. Så jeg vil godt lige have skåret et stykke blåt her og hertil. Og så kan man jo vælge at bruge det her stykke som skrivefelt. Men jeg vil i hvert fald gerne lige skjule dem her, så jeg skærer lige et stykke blåt papir mere. Og der har jeg jo den her fra før, som jeg var ved at skære af, som jeg ved passer lige præcis til. Så den her, den skærer jeg altså lige 2 af på 2,5. Så jeg finder lige papiret frem her. Og så siger jeg 2,5. Det var der. Så tager jeg til den ene, og så tager jeg lige 2,5 til den anden også. Sådan der. Så. Det skal du, Sanne, simpelthen. Det lyder godt, så kan det være, at vi ses. Nu har vi faktisk alle vores dele. Så inden vi sætter mere sammen, så skal vi have fundet ud af, hvilket pynt vi skal have på vores kort. Jamen, prøv lige at se her. Hvad skriver Annie? Kan man ikke sætte dem på inderpanelerne inden i, så de dækker panelerne med den? Jo, man kunne måske lige have puttet den ind her, og så sat panelet på. Det tror jeg faktisk godt, man kunne. Det skal der prøves. Det var da en god idé, Annie. Tak for tippet. Det tror jeg vil prøve næste gang, så man ikke har dem siddende udenpå, men at de sidder inde i. Det skal prøves næste gang. Jeg lægger lige det her til side, fordi nu skal vi i gang med at lave det pynt, der skal på. Sådan der, jeg finder lige det, jeg havde tænkt, jeg skulle have på af de forskellige ting. Skal vi lige have en skål først? Altså nu er vi oppe på 25 grader her i Horsens, så man skal huske at drikke. Så ja, vi tager lige en skål her. Ja. Nu har vi jo faktisk ankeret her, så det kunne jo være lidt sjovt, at der også er et anker der. Men i hvert fald de her 2, dem vil jeg i hvert fald gerne have på. Og som sagt, det her fyrhus, det tænker jeg, at det også kunne være sjovt, og der så kommer de der bobler op af. Så ved jeg ikke, om vi skal have noget træ på siderne. Det synes jeg jo ikke, når papiret er så dekoreret, som det er her. Men skal vi ikke starte med at tage hul på krabben og på hummeren her? Så jeg åbner lige pakken. Sådan der. Og så skal jeg jo lige se her, fordi det er jo første gang, jeg egentlig bruger den. Ups. Om jeg kan finde ud af at skille dem rigtigt af. Ellers så må vi jo lige lave en lille klippe. Sådan. Ja, fyrtårne, ja. Det skal vi nemlig have med. Den må være noget med det der, tænker jeg. Men vi laver lige krabben og hummeren først her. Og den er altså lidt svær at brække, så jeg skal nok have fat i den her, der kan klippe dem over. Jeg ved ikke, hvad I andre gør. Sådan der. Tager jeg lige her, og ser om jeg ikke kan få lov til at klippe den af her. Sådan der. Så tror jeg er ved at have hummeren væk her. Klik, siger det. Og den her. Sådan der, så var hummerbassen her klar. Den var der i hvert fald. Og er alt det andet så til krabben? Jøsses da. Ja, ej, der må være nogle ben her. Der var ben her. Nå, jeg brækker lige den her af.
Og den her, ja. Sådan der. Og sætter lige den her på. Sådan der. Og ja, vi skal jo lige have alle dem her af her. Det havde jeg ikke lige tænkt, at det vil tage tid. Nå, jeg håber, jeg kan nå det. Sådan her. Og så havde vi krabbeskjoldet her. Og krabbeskjoldet her. Sådan der. Hvis man ikke tager alle de der små dimser af, så ender det jo med, at de laver mærker i papiret, og det gider vi jo ikke have. Sådan her. Sætter jeg her. Sådan der. Og det var så den ene del til krabben. Og vi har den her til skjoldet. Sådan. Og så kommer hummerbenene her. Sådan der. Og de andre krabbedele. Sådan der. Så fik jeg vist befriet det. Sådan der. Og hummeren, den tænker jeg jo, den skal jo så være blå. Fordi som sagt, i min verden, så er en hummer, der ikke er kogt, den er blå. Så jeg finder lige vores papir her også, som der har været med i sampakken fra Bejlene. Og det hedder også, sjovt nok, By the Sea. Haha. Og der tænker jeg, at vi skal finde en blå nuance til den her hummer. Og samtidig så har vi jo også noget krabbe her, noget brunligt, gulligt noget. Så jeg åbner lige her på pakken. Sådan. Og ser lige her, om jeg ikke kan finde noget af det der blå der. Skal vi se, om det skal være... Den var ikke helt krabbeblå, den der, synes jeg. Vi er nok mere over i den mørke krabbeblå her. Jeg tænker, vi har en krabbe, eller hummer her. Og så skal vi lige se, om vi kan finde noget papir til krabben. Og krabben, den kunne jo godt være den her på den ene. Så den tager vi lige fra. Og så ser jeg lige, om der er noget, der er lidt brunere. Det kunne godt være den der. Skal vi bruge den til en krabbe? Eller skal vi have den? Så bliver den meget brun, synes jeg. Hvis den kommer herover i den her. Vi tager den her, fordi en krabbe, der ikke er kogt, den er jo også brun og kedelig. Det er først, når de kommer ned i kogende vand, at de skifter farve. Nå, vi tager lige hummeren her først, og nu skal jeg passe på alle de her dele her. Det kunne godt være, at jeg skulle have haft et stykke en magnetark her lige for at passe på dem. Ej, det har jeg sørme lige der. Fine magnetark, så de ikke bliver væk. Som sagt, jeg kender mig selv. Jeg ved efterhånden, at det godt kan forsvinde. Så vi sætter lige krabben på her. Så håber jeg ikke på, at de flytter sig nogle vegne. Så har vi hummeren her. Og jeg tænker, at hummeren skal være den her farve her. Og jeg kan se, der er lige sådan en nuanceforskel. Så jeg tænker, at hummeren skal være det lyse, og så kan dens ben være det mørke. Så det klipper jeg lige ud her. Sådan der. Og så tager jeg lige det mørke til benene. Sådan der. Og så kan vi tage den lille maskine den her gang. Der behøver vi vist ikke en hel A4 side til det. Jeg sætter den på der. Og den anden hummerdel der. Og benene der. Sådan der. Så ser vi, om jeg kan få den kørt igennem, uden at bruge washi tape den her gang her.
Jeg kører lige så stille. Klik, så det. Og lige klik mere. Bum. Sådan. Så har vi et par hummerben her. Nu skal vi lige passe på, det er lidt småt det her. Sådan der. Der var hummerbenene, og lige se om jeg kan få den her ud lige så stille. Det gik. Ej, prøv lige at se en fin hummer her. Bare. Hallo. Super fin hummer. Den passer lige ind til. Vi lægger lige hummeren der, og så tager vi fat i krabbe. Her. Sådan der. Og jeg tænker, at krabbebenene, de skal være de mørke. Så de kan godt være her. Krabbebenene, så dem klipper jeg lige ud her. Sådan. Og så har vi jo skjoldet og selve krabben. Den tænker jeg, at det skal være den mørke. Så den kommer lige her. Og så skal vi have overskjoldet på, hvis man kan sige det sådan. Og så lægger jeg den på her. Sådan. Og hvad skriver Anne? Det er et fedt tema, I har valgt. Tusind tak skal du have. Det synes vi faktisk også selv, nu når vi skal klappe os selv lidt også her. At det er et mega fedt tema. Og det kan virkelig bare så mange ting. Og det er jo også lidt stadigvæk sommer. Så nu kører jeg lige den her igennem her. Nu knaser det lige lidt. Sådan her. Så har vi krabbe her. Og igen, det er altså nogle små dele. Sådan der. Og sådan der. Så lægger vi de andre ting ind. Sådan der. Så kører vi den her igennem også. Så ser vi lige her. Der kom der i hvert fald noget her med noget krabbeskjold der. Og så får vi den her ud lige så stille. Sådan der. Men sikkert lige en fin krabbe, var. Der er der vist ikke et øje tørt med den. Sådan, alle de her små dipsedutter, dem kunne man jo godt bruge til at sætte oven på skjoldet, for at give den endnu mere. Men jeg synes faktisk, når jeg lægger skjoldet ovenpå, at så kommer der, prikkerne, de kommer faktisk ret godt frem på skjoldet her. Så jeg tænker, at dem vil jeg ikke bruge. Jeg vil gerne have noget på øjnene, men det gør vi lige på en anden måde. Så lige nu, så har vi en krabbe, og vi har en hummer her. Så jeg starter lige med at lime hummerbenene på her. Sådan her. Det kommer lige på her. Sådan der. Og så sætter jeg lige hummeren på her. Så holder jeg den lige her. Og den lægger vi lige og lader tørre her. Og så sætter vi lige krabbe fast her. Og jeg tænker, benene skal være her og her. Og så skjoldet ovenpå her. Jeg starter lige med at sætte skjoldet på, fordi det kunne jeg se, det var det nemmeste lige at klistre på. Sådan der.
Så sætter vi lige den her på. Og så skal vi lige finde ud af, hvordan benene, de skal nok bare lige sådan, det er bare nok lige det yderste, tænker jeg, at de skal limes på her. Det er jo bagsiden, jeg sidder med nu. Så det er nok bare lige lim her i kanten. Så det prøver jeg lige. Og vender sådan. Og så siger vi, at den skal være lige her. Og så tager jeg lige den anden side. Sådan der. Og så sætter jeg den på her. Sådan der. Tada! Ej, hvor er de fine. Ja, sorry. Jeg bliver lige lidt begejstret for min krabbe og min blå hummer her. Oh crap. Ja, lige præcis. Inden jeg skal lime den på, så vil jeg lige dekorere dem lidt færdig. Så jeg tager lige min hvide prikkepind her. Gel roller. Og så ser jeg, om jeg lige kan ramme. Jeg vil lige se her, om den overhovedet virker. Jeg prøver lige her en gang. Og jo, der er gang i den her. Så putter vi lige hvidt på her. Og her. Og den får lige her på øjnene også, hummeren. Sådan der. Og nu ser det sådan lidt uhyggeligt ud, fordi der er hvidt på. Og når de er nede i vandet, så glitrer de jo selvfølgelig også. Så jeg kan jo lige lægge, mens de hvide tørrer, så skal vi da lige have lidt glimmer på. Jeg elsker simpelthen lige at putte lidt glimmer på her. Det giver lige lidt effekt, synes jeg. Lige her. Og det får den lige her på den her side også. Den her på kløerne. Det må godt glitre lidt. Sådan. Og så synes jeg her, hvor den går sammen, der får den altså også lige lidt. Sådan. Og her krabbe, han får også lige lidt her. Lige sådan der. Og lidt på benene her. Fordi når vi er nødt til at dekorere dem færdigt, fordi når de først bliver klistret på, så er det altså svært at dekorere mere. Så derfor så gør jeg det lige helt færdigt her. Sådan der. Så har de vist fået glitter på. Hvad er det for en glitterpen, jeg bruger? Det er den, der hedder Wink of Stella Clear Brush med glitter. Den findes også inde på webshoppen. Og den er simpelthen så dejlig fin, at den laver et lille lag glitter. Meget, meget lidt, som du kan se her. Men det giver det lige lidt. Hvis man ikke vil bruge glitteren, så kan man jo også bruge sine hvide marker, og så lige sætte nogle aftegninger på her. Nu skal den lige have en lille prik i øjet. Så jeg skal lige se, om jeg kan finde en lille bitte sort tus her, der ikke er ret stor. 0,005 tænker jeg. Mikro. Man kan bruge, hvad man har. Jeg tester lige efter. Jo, de er tørre. Så får de lige et par øjne her. Ja. Bare lige lidt. Sådan. Og her også. Og her også. Se. Hvad siger I? Krabbe, der glitrer. Og en hummer her. De er da fine. Hvad skriver Bettina? Fryser hummeren, når den er blå? Nej, men de er jo sådan blåsorte, hummerne, inden de bliver kogt. De bliver jo faktisk først rød, når de kommer ned i vandet. Og det samme med krabben, altså krabbeklør. De bliver også først røde, når de kommer ned i. Så nu tror jeg faktisk, at min hummer og min krabbe er klar. Så dem lægger jeg lige til side. Og det var det her sæt her, der var med. Så synes jeg nu, hvor vi har brugt den her på,
som mønster, så vil jeg ikke bruge den. Men jeg vil godt have fat i ankeret. Så jeg åbner lige posen her. Sådan der. Og så skal jeg lige have befriet ankeret. Jeg prøver lige at se, om jeg kan. Den her må jeg heller lige tage, så jeg kan få det befriet ordentligt. Så om jeg lige kan få det klipset fra hinanden. Og hvad siger tiden? Tiden løber. Shoot. Der var ankeret der. Og så skal jeg jo lige have ankerkæden med her. Sådan der. Den her får jeg ikke lige. Ja. Den her. Og hvad skriver Annie? Ja, jeg tror, at jeg lige skal have en Wink of Stella med i min order, ved du hvad? Og det kan du jo, fordi du lægger den jo bare ind, og så skriver du, at det er en sammensending. Så lægger jeg den simpelthen med i din pakke. Så ikke noget problem der. Og husk nu, at der er 15% på webshoppen her i dag indtil midnat. 1 minut i midnat, der stopper den. Så hvis man skal nå at have noget med der, så er det altså nu, man skal gå ind og bestille. Eller i hvert fald inden, at klokken den slår midnat. Jeg har valgt bagsiden af det her papir, vi lavede krabbe på. Og der tænker jeg, at vi lige skal have vores anker og vores ankerkæde, og den her den klistrer. Undskyld, jeg skal altså lige have en slurk her. Og hvad skriver du? Ise? Det kunne jeg godt bruge. Ja, det kunne du da. Så du må ind og bestille. Og jeg tror faktisk ikke, du var med i velkomstintroduktionen. Så bare lige for din skyld, Louise, så kører jeg jo 15% på webshoppen her hele dagen. På alt, der ligger derinde på nær fragt. Men ellers alt andet, der ligger derinde. Og jeg mener virkelig alt. Der er ikke nogen undtagelser. Det er det hele, undtagen fragten. Man får 15% på, og hvis man lægger en ordre nu, og senere kommer i tanke om, jeg vil også gerne have noget mere med, så kan man nemlig gå ind og lave en sammensending. Og husk nu, at når I går til kassen, og I skriver rabatkoden SPAR, SPAR15 ud i et, så får I jeres 15%, og det er som sagt kun i dag til midnat. Jeg skal have lavet min kæde her. Så jeg tager lige og kører den igennem den lille maskine. Det burde den som sagt godt kunne. Så vi ikke skal have fat i den store. Sådan. Så vil vi hænge fast her. Jeg har ikke fået sat den ordentligt på. Sådan der. Nå, det er den ikke helt. Det kan være, at den er lidt for tyk. Så må vi bare bruge lidt kræfter her. Sådan. Så, kom den. Sådan der. Ja. Så fik vi et rigtig fint anker der. Og vi fik en kæde der. Sådan. Jeg klipper lige det her af, fordi det kunne jo være, at jeg kunne bruge stykket senere. Sådan der. Og jeg prikker lige det her ud, så er de kommet ud. Sådan der. Så lægger jeg lige det til side. Og det ser jo meget, meget nyt ud, når det er sådan et anker der, det ikke er blevet slidt endnu. Så jeg tænker, vi lige skal vi ikke lige give det en gang med noget sværte, så den lige ser sådan lidt mere, hvad skal man sige, brugt ud. Det tror jeg, vi gør. Og Annie, du var heller ikke med fra starten. Ej, for Sørensen da. Og du er lige kommet hjem fra en sommerhustur, du er lidt flad. Ja,
Så dejligt, man lige kan sidde og kigge med og se live. Ja. Jeg tænker, at vi skal have noget vintage foto, fordi den må godt være sådan lidt brugt. Og som sagt, alle de her små Distressed Oxide, de ligger altså derinde også på webshoppen. Og jeg har altså valgt de små, fordi så kan man få lidt mere for de penge. Og så får man forskellige farver, man kan bruge. Og jeg ved godt, der er nogen, de sværger til de store, nogen de sværger til de små. Det er jo ligesom, hvad man er til. Men jeg tænker nu her, der vil jeg altså godt lige bruge den her, for lige at give den lidt. Og jeg skal lige have fundet noget papir, jeg kan lægge under, så jeg ikke sværter ud over det hele. Og nu skal jeg se, om jeg kan finde noget overhovedet, der kan bruges. Der var lige et stykke her. Fordi så tager vi lige, og så sværter vi lige en gang her. Og den får altså bare lige lidt. Ikke ret meget, men bare lige, så det ser lidt slidt brugt ud. Sådan der. Bare lige en lille smule, og det er bare lige lidt her i cirkler. Jeg lige giver den lidt. Sådan der. Ikke ret meget, men man kan godt sådan lige ane det sådan lidt her. At der er kommet på, så det ser sådan lidt slidt og brugt ud. Og kæden får altså også lige en tur her. Sådan der. Og det er altså bare sådan lige meget tilfældigt, at den lige får sådan lidt henad her i alle siderne og kanterne. Sådan der. Så kommer der lidt her og her. Sådan der. Se. Men altså. Så ser det lidt slidt og lidt brugt ud her. Sådan en kæde her, der står nede i noget vand her. Sådan der. Super duper fint. Så. Det var den her del. Den lægger vi lige herover. Så skal vi have fat i det der fyrtårn der. Den vil jeg gerne lave til sådan en, sådan noget ilthalløjsa, som fiskene får. De skal jo have noget ilt, er der nogen, der siger. Så det skal de da have, de stakkels små. Så, og nu skal jeg så se, fordi det der er jo så til, det må jo være til fyrtårnet. Så den skal jeg i hvert fald bruge. Og så er det et godt spørgsmål. Den der, det må være den, der går på den led. Ja. Hjælp her. Er der nogen, der kan se? Fordi toppen der, så har vi den, og vi har den. Men hvad så med de to der? Hvad er det for nogen? Hjælp. Jeg kan godt se dem her. Stigen her. Det var da utroligt. 5-tallet skal jeg ikke bruge, men det kan jeg ikke lige knække af. Men stigen, det er i hvert fald den der. Og døren, det er den der. Og det her, det må være sandbanken, den står på. Ja. Men hvad søren er det der for nogen? Det var da et rigtig godt spørgsmål. Det synes jeg da. Eller har de bare puttet under? Ja. Den der, det er døren. Det der, det er ankeret. Det der, det er den der. Den der. Er det den der måske? Som der er sat på. Det kunne det faktisk godt være. Fordi hvad skal den ellers bruges til? Det der, det er til sejlet. Og hvor båden den er her. Det må være den der så. Jeg prøver lykken. Tager den af, og den kan jo ikke knækkes af der, så jeg prøver simpelthen lykken, og så tænker jeg, det prøver vi lige det her. Så ser vi. Nu prøver jeg. Selve tårnet er det ikke det, den midt for oven.
Jo, den der. Så nu skal jeg jo lige se. Jeg skal have en sandbanke. Den skal i hvert fald være... Kan den ikke være... Det skal være den brune her. Eller hvad? Eller skal den være lysere? Det kan jo også være sådan en her sandbanke, der er på bunden. Så den laver vi lige den her farve. Jeg skal skynde mig at blive færdig, kan jeg se. Der er ikke meget tid tilbage. Jeg snakker for meget. Sorry, Maria. Jeg skynder mig lige. Og så skal tårnet, det skal jo være hvidt og rødt. Så jeg skal lige finde noget hvidt og noget rødt her. Og der er faktisk ikke rigtig noget rødt. Der er noget orange. Så skal den næsten ikke være rød. Kunne man ikke finde et stykke rødt et eller andet sted, var? Jeg ser lige her, om jeg ikke kan finde et lille stykke rødt papir her. Den var for mørk, så jeg skal lige en tone højere op. Jeg tager lige noget julerød. Ja, det passer der lige. Der var lige et stykke julerød der. Og så skal jeg lige bruge noget hvid. Og det er bare noget ganske almindelig karton, jeg har her. Den var hvid der. Ja. Og så vil jeg gerne have noget... Så har jeg den her som grå. Så tænker jeg, så har jeg alle farverne. Men det kan godt være, at jeg skal køre noget af det igennem sådan flere gange. Nu starter jeg i hvert fald lige med den her. Og hvad skriver Maria? Du skal først på 15.15. Ja, men jeg skal jo lige nå at være færdig, og jeg klistrer det sidste sammen. Sådan der. Og tårnet her skal være rødt, så den kommer lige den her på. Sådan her. Jeg får en masse ting med, jeg ikke lige skal have med, kan jeg se. Og den her, den skal være grå. Så den kommer her. Sådan der. Nu prøver vi lige det her. Så ser vi lige, om det ikke lykkes. Og jeg heller lige tage en af gangen, så jeg ikke får kludret dem sammen. Sådan her. Så. Det var min sandbanke. Så langt. Så godt. Og nu smed jeg lige min gejs ned her. Det duer ikke. Så det var sandbanken. Ja. Og så tager vi selve tårnet her. Ja, hvis den vil. Sådan der. Sådan der. Så har vi fyrtårnet her. Og det her sejl her, det skal vi så ikke lige bruge til noget. Sådan. Og så har vi de røde striber her. Det er sådan, når man ikke har prøvet det før, så bliver man sådan lige helt i tvivl om, hvordan man lige skal sætte tingene sammen. Sådan her, så har jeg i hvert fald toppen og de røde striber her. Sådan der. Sådan der. Den der. Den her lille flag her skal jeg ikke bruge til noget, og ringen tror jeg heller ikke, jeg skal bruge til noget. Det er vist til noget andet. Så den vil også ud sådan der. Ja. Og så skal vi have de grå her på tværs. Så tror jeg, vi har alle delene. Så. Ej, der er jo faktisk også nogle fine træstammer her, hva'? Ej, de kunne faktisk være lidt sjove at prøve også. Jeg bliver så fristet af alt det her mulige forskellige noget. Se, så var den der. Og så må det her, det må være døren. Ej, det var småt noget. Nummer 5 skal vi vist ikke rigtig bruge til noget.
Sådan der. Skulle vi lige lave et par af dem her i brun? Kunne vi ikke lige gøre det? Jeg har den brune der. Ja, det tænker jeg altså lige. Det kunne jeg altså lige godt tænke mig at prøve nu, hvor Maria siger, at jeg har tid. Så tager vi altså lige den her op til. Og det er altså bare lige den her, jeg lige klipper ud. Og så ser vi lige, hvordan det kommer til at se ud. Det kan jo være, at jeg tænker, at det skal det absolut ikke være. Men nu prøver vi lige. Nu er vi lige i gang med at skære. Det her det er også det sidste pynt, der skal på. Eller det er det sidste, der skal skæres. Og så skal vi egentlig bare have det samlet. Sådan her. Så. Denne. Ej, prøv lige at se her. Ej, hvor er de fine. Prøv lige at se her. Sådan nogle trændoen, der står nede på bunden af akvariet. Kunne det ikke være fedt? Jeg er i hvert fald helt begejstret. Jeg tænker, vi lige tager dem her. Og så har vi en båd her. Ej, vi kunne jo faktisk lige... Ej, Rikke. Stop. Ikke mere pynt. Nu må jeg ellers lige styre mig. Så. Slut. Nu skal vi lige have det hele samlet her. Nå. Det her, det var mine sider. Dem venter jeg lige med. Det her, det var top, og det her, det var bund. Og så har jeg mit acetat her. Sådan der. Jeg starter lige med at sætte den gode klæbne på her. Ja, hvis jeg lige kan finde enden på den. Den var her. Og bare lige helt ned til kanten her på det her stykke. Sådan der. Og i den anden. Sådan her. Sådan her. Godt. Og dem ved jeg, de skal jo sidde her og her. Så den starter jeg lige med at tage tæten af med. Så. Og så. Hvad griner du af, Maria? Er det fordi, jeg skynder mig? Eller prøver på at skynde mig. Den her, den sætter jeg lige her. Sådan der. Og den anden. Den sætter jeg her. Sådan der. Du griner af mig. Bare fordi jeg bliver så begejstret. Er det det? Nå, vi skal have vores pynt på. Jeg tænker, vi godt kan have vores træstammer her. De kan godt lige stå her sådan. Og nu skal jeg huske, at jeg har jo kanten, så jeg må godt lige tage det lidt op. Sådan her. Jeg kunne også sætte en af dem herover, så det ligesom hang lidt sammen. Så tænker jeg, at det skal være her. Og så har vi vores hummer. Den kunne godt være her ude, så vi kan se noget. Og den her. Så kunne jeg godt tænke mig, at vi havde vores anker. Den kunne jeg godt hænge herover. Men vi skal jo også have plads til vores sandbanke. Eller vores lille fyrtårn her. Den skal være her i hvert fald, tænker jeg. Sådan der. Og så de små dele her. Det tænker jeg faktisk, det er modellen. Jeg prøver lige at lægge den her over, så vi kan se her.
Ja, vi kan faktisk ikke se skildpadden ret meget, så det kan godt være, at vi skal køre den herover til. Så vi kører den vej der. Jeg føler godt nok meget ham her af krabbe, var. Han kan godt være lidt hernede af. Han kan da godt sidde sådan der. Så tror man bare, han er ude på akvariet. Nej, det går ikke. Sådan der. Det tror jeg, det bliver der, de sidder. Jeg sætter lige den her over igen. Så starter jeg lige med at lime den her på, og det skal bare være ganske almindelig flat. Så den får lige noget lim her. Sådan der. Og jeg siger solbrit, er kortet A6, når det er lukket? Yes, det er det. Det er nemlig et A6-kort. Den passer til. Og hvad siger Sanne? Og man kan se alle livene senere på YouTube. Ja, de kommer på YouTube, men jeg kan ikke garantere, at de kommer op i dag, fordi der er mange lives, og Maria og jeg, vi er simpelthen bare på. Så det kan godt være, når vi slukker og lukker her kl. 21 i aften, at vi er trætte, og egentlig bare vil se vores seng. Så, men de kommer op, det kan jeg love. Men som sagt, lige hvornår, det er et godt spørgsmål, er det ikke det, vi siger? Men de skal nok komme op. Ingen tvivl om det. Så sætter vi lige sandbanken her. Og fyrtårnet kommer lige på. Tror du? Hvad tror jeg nu? At jeg er træt? Jeg ved det. Træt og glad for at have en god dag, hvor det bare har været spillet max det hele. Så det ved jeg, det bliver en god dag. Så. Og så skal jeg lige huske, at jeg skal have den her på tværs. Så den kommer jeg lige en lille bitte smule lim på her. Sådan. Og så skal den jo sidde sådan der. Og så skulle du den her på for oven. Sådan her. Nu fik jeg den der vendt lidt forkert. Sådan her. Ej, det er et pillearbejde det her, jeg er ude i nu. Sådan der. Og så skulle den her på. Og så skal vi lige måle ud, hvor den skal sidde henne, fordi hvis der er en hvid, der tænker jeg, at der skal være en rød. Ej, prøv nu at se der, nu falder toppen jo også af. Ej, det går da rigtig godt det her. Sådan. Og så skal vi lige have den her på. Og den skal sidde der. Ja. Sådan. Ej, et fint fyrtårn. Og så skal vi have døren på. Ej, den er godt nok lille her. Mangler lige sådan en vokspind her. Det tror jeg da vist lige, jeg skal have skaffet mig. Var det ikke her? Eller var det... hvor var det nu skulle være henne? Var det ikke her? Der. Jeg sætter den der. Det var en dør. Det bliver en dør for mig. Sådan der. Så har vi jo ankeret, der skal være her. Og så skal vi have kæden på en eller anden måde her. Den kunne jo godt sno sig ind over kortet. Kunne den ikke det? Og så skal vi have ankeret hernede. Ej, de skal da være der. Ja da. Det skal det da. Jeg tager lige og limer den her på først. Sådan der. Limer jeg bare lige her i kædernes kant her. Så sætter jeg det lige på her.
Og den kommer ind over her. Så kommer den simpelthen med i foldet, eller bukket. Og så sætter vi ankeret på her. Den kommer til at være her, og så ved jeg godt, når jeg så bukker det, så kommer den til at bukke med der i kanten, men det gør vi ikke endnu. Sådan der. Så skal vi lige have de her 2 stykker træ på, og der tænker jeg altså, der skal vi lige have lidt foam tape, fordi den skal vi lige have bobbet lidt op her. Så jeg finder lige min foam tape igen. Og jeg har lige et par strimler fra før, så det får de lige. Og klipper jeg lige til her. Sådan. Og den der får også lige 2 strimler her. Det er der lige tilbage, så det passer. Og den vil ikke give slip. Det vil den så der. Sådan der. Så piller vi det lige af. Ej, hvor er det klister nu. Se nu der, nu klister det fast i alt muligt andet. Ja. Så må jeg ellers få sat den her på her. Sådan der. Og den lille. Den kan vi sætte der. Sådan. Men prøv lige at se her. Nå, vi skal have den her på. Så jeg vender den lige om, og så sætter vi lige noget tape her og her. Og jeg tager altså lige den blå, fordi nu ved jeg, eller den røde, fordi nu ved jeg, at der skal noget pynt på, så den kan godt blive lidt tung. Så den får altså lige med det stærke tape her. I alle 4 kanter. Sådan der. Og over lige på den anden side. Sådan her. Og hvad skal jeg solbøtte? Du får også lyst til at lave det, men man kan jo bruge alt muligt andet pynt. Som sagt, jeg har jo lavet det med kaffe temaet, som jeg er rigtig glad for. Der lavede vi det også. Vi har også lavet det med et kondolencekort, kan jeg faktisk huske. Så ja, jeg har lavet det med mange forskellige ting, og jeg tror altså, det her det går hen og bliver en af mine yndlingskort. Lige nu i hvert fald. Man ved aldrig, om der kommer andre, der måske kan gå ind og tage pladsen. Men ja, jeg synes, det her det er så fint et kort. Og det giver både noget dybde, og man kan putte pynt på, og mønsterpapir, og altså det har bare det hele. Så det synes jeg bare, det er det bedste. Sådan der. Så er jeg klar til at sætte på her. Så jeg går lige hen og finder, hvor bukket er. Det er lige der. Sætter fast. Finder bukket. Sætter lige på. Sådan der. Og sådan der. Yes. Så finder jeg bukket igen her på den anden side.
Og det var der. Og finder igen bukket her. Sådan der. Men se nu lige her. Så. Har vi jo vores blå hummer, som fryser, måske, det ved jeg ikke, og vores krabbe, der kan sidde her. Det kan godt være, at den skal sidde sådan lidt her, så den ikke ser ud som om den kravler på ydersiden. Men jeg tænker bare at sætte noget foam tape på her i midten. Og jeg kunne jo tage et af de her plader her, som Maria er meget vild med. Så lige klippe et stykke af her. Så ser vi lige, om det ikke kan virke. Og sætter på her. Sådan. Og så tager vi lige her hummer. Og han skal jo ikke have så stort et stykke, så der klipper vi lige et. Jeg skal lige klippe noget af, tror jeg her. Han er ikke så bred over ryggen. Så han kommer til at være her. Og den der. Så. Og vi skal lige have lidt i den anden side også. Så. Den der. Så putter vi lige her krabbe på her. Og han skal bare lige sidde sådan der. Sådan der. Og her hummer. Ej, nu kommer jeg til at sætte den sådan der. Nå, skidt, pyt. Men altså var. Så mangler vi lige de der luftbobler derinde. Og der tænker jeg faktisk, at dotsene i de der bitte, de mindste af dem, de faktisk kan bruges som luftbobler. Så det får de lige her. Hvis jeg... Ej, de er simpelthen super glatte, dem her. Kan jeg bruge den her? Og der kommer bobler ud herfra. Sådan der. Og dem har jeg da godt nok lige lidt problemer med, dem her. Så. Og den får altså lige en mere. Sådan der. Også. Så. Kunne man jo godt lige sætte nogle blå dots eller nogle andre farver dots på her. Men og jeg har endda 5 minutter nu. Yes! Sådan her kom mit kort til at se ud. Ej, jeg mangler da dem her. For Sørensen da. Det går der ikke. Jeg ikke lige fik dem dækket det til. Det kan jeg jo lige klistre dem her på, mens jeg snakker. Men ja, det var mit akvariekort med bobler her. Jeg fik lavet nu her. Og lige om lidt så går Maria på og laver kort. Og så kommer jeg sørme på igen med et kort. Så holder vi lige en lille aftenpause, og så slutter Maria af med et forrygende kort. Der simpelthen bare er virkelig, virkelig fin. Den sparker virkelig røv, hvis man må sige det sådan her i dag, uden at bande for meget. Så ser vi lige her. Så vi får lige sat de sidste stykker på. Det var godt, jeg lige så dem, så vi får et færdigt kort. Den her sætter jeg her, men jeg skal da lige prøve Annis tricks næste gang med lige at bukke dem ind under første lag. Så behøver man jo i princippet ikke at sætte et lag på her på ydersiden. Så det må jeg lige prøve til næste gang. Så den her.
Og husk nu konkurrencen inde på Facebook-siden. I lægger jeres kort op. Og nu her har jeg lavet et akvariekort med den her som basis. Så det er også det, I skal gøre. Og hvordan I pynter det, og med hvad I pynter det, det er helt op til jer. Der er fri leg, fri fantasi. Sådan der blev mit kort, hvor man lige kan se, der er et anker, der er en skildpadde, der er mit lille fyrtårn med bobler på, der er en krabbe, og der er en hummer. Sådan der. Med dot som luftfart. Ja, tak Annie. Det var det, jeg havde for nu. Nu hopper jeg af og overlader roret til Maria lige om lidt. Der er lige en lille pause, hvor I enten lige kan nå at fylde op, enten af kaffe eller vand, eller hvad I nu lige har stående, som I lige mangler. Og så kommer Maria på her klokken 15:15. Men vi ses senere. Hej hej!